Jeg har kun 10 sekunder til at gennemføre det her map, ellers så sker det her. Hvis du er ny på kanalen, så husk at gå ned og trykke subscribe. Der er altså over 50%, som ikke har subscribet, og det vil altså betyde rigtig, rigtig meget. Jeg har kun 10 sekunder til at gennemføre det her map. I dag skal vi spille noget, der hedder 10 sekunders spurt, eller rush, 10 second rush. Og det bliver rimelig, rimelig vildt. Der er nogle regler lidt af hvert, men det her det er et parkour-map, hvor at vi har kun 10 sekunder til at gennemføre hver enkelte parkour-map. Og det bliver rigtig intenst. Så vi skal altså bare i gang. Der er 5 af de her maps, og den tæller ned allerede nu. 3, 2, 1, og lad os komme i gang. Og det er altså nogle parkour-maps, hvor at vi skal skynde os så vidt muligt at gennemføre det, og lande på den her guld pressure plate for at komme videre. 10 sekunder har vi kun til at gennemføre det her map, og det er rimelig svært. Øj, okay, hvorfor kan jeg ikke finde ud af det her parkour op? Okay, nu har vi den. Men det er i hvert fald et relativt nyt map. Okay, jeg bliver ved med at fejle ved det her hop. Relativt nyt map, og jeg har egentlig taget ikke, altså nu... Jeg er ikke den bedste til parkour, men jeg har ikke lige fået testet det. Ej, okay. Kan man ikke klare det her hop? Nej, det er 3 blokke. Okay, jeg skal lige tage mig sammen. Men det er et relativt nyt map, så jeg har ikke prøvet det. Jeg har ikke lige testet det, så det her det skal nok blive sjovt. Okay, hvad sker der? Jeg fejler det hele tiden nu. Hvad sker der? Okay, nu har vi den. Vi har den nu. Så, men der er 5 parkour maps med dem her... Okay, nu bliver jeg bliver ved med at gøre det. Jeg bliver simpelthen ved med at fejle ved den her. Okay, vi har den. Vi har den nu. Nu. Ej, okay, jeg fejlede en dag inden. Okay, man kan man klatre op her og så bare starte forfra. Tiden kører stadigvæk. Åh, det nåede vi ikke. Okay. Nu tager vi os god tid. Ingen stress. Det er jo ligesom derfor man taber det her parkour map. Det er jo selvfølgelig fordi man stresser. Åh, okay. Ah, okay. Jeg fejlede alligevel. Men ja, de her 10 sekunder, de går jo ikke så hurtigt igen. Så nu tager jeg det stille og roligt. Okay, kom nu. Og... Okay, nej, okay. Okay, vi har bare lige at klare den her. Det burde være muligt at tage det her hop. Okay. Okay, nej, okay, nej. Hvorfor fejler jeg så meget i den aller første? Det er jo rimelig slemt. Okay, vi prøver lige. Jeg håber ikke, at der er nogen, der er lige så svære. Kom så. Nej, jeg hopper alt for tidligt. Jeg har den nu. Fuld koncentration. Sådan, yes, og hurtigt videre. Okay, ja. Okay, sådan. Sådan der. Og videre til den næste. Lad os se her, vi skal ramme nogle slime. Blokke. Ej, okay. Okay. Den har vi. Den ser ikke så svær ud. Lad os se, så skal vi bare ramme den rigtigt. Åh, ja, vi er videre. Sådan der. Og næste. Ah, okay. Så fejler vi rimelig hurtigt her. Men der skal vi hoppe herhen. Op der. Og så tror jeg, vi kan løbe langs ham deres hoved. Det ser det ud til. Så lad os gøre det. Ej. Sådan der. Åh, vi når det overhovedet ikke. Det var fordi, jeg fejlede det der ene hop. Okay. Og der fejlede jeg selvfølgelig igen. Altså, det er ikke så heldigt, det her. Kom så. Vi har den her nu. Kom så. Nu kører vi. Så. Og der. Så. Nu har vi den. Og ja tak. Okay, vi døde lige, da vi landede på den. Vi nåede at bruge alle sekunderne. Og så hurtigt videre her. Hurtigt over her. Okay, den ser nem ud. Jeg fejlede. Nej. Det der, det var slemt. Okay, vi løber videre over her. Okay, jeg skal ikke skynde mig så meget her. Boom. Nej, jeg fejlede igen. Nej. Okay, altså det er godt nok det mest pinlige. Af alle hop, så fejler jeg det her hop. Vi snakker om nogle stairs. Sådan der. Okay, vi er noget nedder noget her. Okay. Hvor er det, vi skal hen? Vi skal derhen. Okay, så hopper vi. Okay, ja. Og der er en stige her. Okay, vi bruger stigen til at komme videre, tror jeg.
så sparer vi en masse sekunder i hvert fald, inden hvis vi skal løbe udenom. Okay, det tager lige noget tid. Sådan der, videre, og over her, over her. Okay, over her, og så hop over. Ja, og nej, nej, jeg kom til at hoppe en gang for meget der. Okay, den er i hvert fald mulig at klare den her, uden problemer. Lad os se her, op her, op her, og videre, op, og ja, jeg tror jeg ramte pressure plate'en. Ja, vi kom videre, sindssygt. Okay, hvad er det vi skal her? Jeg kan se den grønne clayblock er lige herover. Lad os se, kan vi rammer vi den første forsøg? Okay, det gjorde vi simpelthen. Okay, sindssygt. Hvad er det her for noget? Noget pyramide noget? Lad os se. Okay, den er ikke så svær at sætte ud til. Okay, jo, det var den så. Glem det. Okay, man må ikke stoppe på noget tidspunkt. Lad os se. Der. Boom. Nej, jeg fejlede der. Okay, og så skal man over på den der kaktus og videre. Okay, det her det er meget specielt. Men den ser i hvert fald mulig ud. Lad os se der, og sådan der, vi klarede den. Og så er vi videre til noget redstone parkour her. Okay, der er en knap her. Skal jeg bruge den til noget? Det ser ikke ud til. Okay, den er i hvert fald mulig, den her. Det er helt sikkert. Lad os se her. Kan vi, hvad bruges den her knap til? Skal vi lige prøve? Okay, den gjorde et eller andet. Giver den også en fordel? Okay, vi prøver lige igen. Okay, den skubber bare den der. Den kan vi ikke bruge til særlig meget, tror jeg ikke. Vent lige, jeg tror jeg har en anden idé. Kan man ikke hoppe herover? Videre her? Nej, vi kan ikke hoppe op her. Okay. Ellers havde det været nok den hurtigste måde at komme over. Lad os se her. Vi prøver igen. Over her. Hen over her. Videre her, og den her vej, okay, når vi det den her gang? Nej, okay, vi er tæt på, vi er rigtig tæt på. Det er en meget nem parkour, men det gælder om at bruge tiden på bedst mulig måde. Lad os se her, I kan se tiden over i højre side, vi klarede den. Okay, sindssygt, vi nåede lige at lande på den, da vi døde. Men I kan altså holde øje med tiden over i scoreboardet, som I også kan se. Lad os se. Nej. Jeg kiggede på scoreboardet og tiden. Det var ikke helt smart. Vi skal i hvert fald hoppe på de her lamper. Jeg tror ikke, der er andre måder at gøre det på. Det er i hvert fald mit bud. Ja, det ser sådan ud. Okay, det kan vi sagtens gøre. Så vi hopper herover. Boom. Og så er det bare at holde space inde. Og så så burde den være relativt nem. Sådan der. Okay. Så er der altså speed. Wow. Okay. Jeg hopper på træerne. Det tænker jeg er vejen frem. Jeg kan se pressure platen derovre. Okay. Den her. Den er vild. Den er rigtig, rigtig vild. Okay. Det kræver lige noget koncentration. Ja. Jeg er alt for langsom til det her. Lad os se. Det er også... Det er jo virkelig forvirrende at have så meget speed. Prøv lige at se, hvor hurtigt jeg er, når jeg løber her. Det er jo helt vildt. Okay, vi prøver igen. Stille og roligt. Skal jeg lige lære mappet at kende, og så hopper vi herover. Okay, vi kommer tættere på. Gælder bare om at finde ud af, hvordan man bedst kommer over. Se, vi er tæt på nu. Okay, vi er virkelig tæt på at kunne gennemføre den her. Jeg tror, det her er det sidste map. Sidste parkourbane. Lad os se her. Nej, jeg fejlede. Ej, jeg fejlede simpelthen på den sidste. Lad os se. Der er næste. Så over her. Så op. Nej. Jeg skulle ikke engang hoppe op der. Hvorfor hoppede jeg op der? Det var jo overhovedet ikke gennemtænkt. Lad os se. Over her. Og så op her. Oj. Vi har alt for meget speed. Jeg kan simpelthen ikke. Der. Okay. Jeg tror bare, vi skal hoppe. Vi behøver ikke at hoppe fra øverste trædel til næste øverste. Okay, jeg tror, jeg har fundet ud af taktikken nu. Lad os se her. Hvis vi prøver at hoppe herover. Okay. Herover. Jeg tror bare, vi kan hoppe direkte nærmest. Sådan der. Okay, jeg har taktikken nu. Okay, prøv at se her.
Vi hopper herover, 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 her, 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 og ja tak. Ja, vi klarede det, og vi er stadigvæk speed, og vi gjorde det faktisk på 10 minutter, 10 sekunder, 5 baner med det, og vi klarede det altså på 10 minutter. Okay, jeg er godt nok imponeret af mig selv. Det havde jeg altså ikke forventet, at jeg ville klare den så hurtigt. Og vi kan lige se mapmakersen her. Det er altså noget, der hedder Mind Production og en eller anden Alien Ruckus. Lad os se her, hvad står der så? Thanks for playing 10 seconds second rush. Make sure to play other play our other map and check out our channel. Og så kan I altså følge den her kanal. Og når hans navn står herovre, Brendan MC. Okay, men hvis I vil se mere af sådan noget her, så smid kæmpe like. Jeg prøver lige så roligt at blive bedre til parkour. Det første parkourstykke, det var altså rigtig, rigtig svært. Men altså, vi klarede det uden at snyde. Det er jo det vigtigste, at vi ligesom ikke snyd. Så kan jo være fuldstændig lige meget, hvor lang tid vi brugt på det her map. Men I kan altså selv tjekke mappet ud. Der er altså link til det nede i beskrivelsen. Og så kan I prøve at se, om I kan slå 10 minutter, som jeg brugte på det her map. Og så skriv det ned i kommentarfeltet, hvis I altså gennemførte det hurtigere end mig. Og hvad jeres tid egentlig taget var. Gør det. Prøv det. Det kunne være mega sjovt. Og ellers er der ikke andet at sige end, vi ses næste gang. Hej alle sammen.